Jørgen Hansen Biler. Hej, jeg hedder Knud Aage og er reserveansvarlig her hos Jørgen Hansen Biler. Lige i den her tid der får vi rigtig mange henvendelser omkring brugen af dæk her til vinter, og der vil vi gerne lige komme med nogle gode svar til jer her. Hvornår gælder de nye regler for vinterdæk fra? De nye regler for vinterdæk trådte i kraft 1.7.2025, som betyder, at man skal, når der er behov for det, så skal man have de rigtige dæk på bilen. Det vil sige, når der er sne, sjap, frost og is. Hvilke dæk er lovlige? Alle dæk, der har det nye Snowpeak, eller Snefnug-symbol, som det hedder, 3PMSF, og det kan du se her på dækket. Er helårsdæk lovlige? Helårsdæk er lovlige, ja, det er det, hvis de har det symbol, Snefnug-symbol, som jeg nævnte før. Er pickdæk tilladt? Pickdæk er også tilladt, men i en begrænset periode. Og når man bruger pickdæk, så skal der være pickdæk på alle 4 hjul, og det er gældende fra 1. november til 15. april. Får man en bøde for forkerte dæk? Det gør man. Hvis man kører med forkerte dæk, så får man en bøde på 1.000 kroner per forkert dæk. Og det, der måske er endnu mere skræmmende, det er, at forsikringsselskaberne er i sin gode ret til at frasige sig ansvar eller reducere erstatningen, hvis der sker et uheld med brugen af forkert dæk. Hvad er minimum mønsterdybde? Minimums mønsterdybde det er 1,6 mm. Det er lovkravsmæssigt, men vi anbefaler minimum 3 mm. Det mønster, vi har her, det er 3 mm mærket. Må man blande dæktyper? Det må du ikke. Det skal være samme type dæk på bilen. Det vil sige, at hvis du har helårsdæk, så skal det være helårsdæk hele vejen rundt, eller vinter hele vejen rundt. Hvem er ansvarlig for, at bilen har korrekte dæk på? Det er førerens ansvar, ligesom alt muligt andet, og det er uanset om du er privat eller det er firmabilskørsel, så er det førerens ansvar, at du har de rigtige dæk på til det rigtige tidspunkt. Vil du vide mere, kan du spørge Jørgen.